dame der, Ja. ja, hun er ikke ret god til sådan at huske ham. Men hvad fanden, hun er jo lige så gammel som os andre. Hun er 83. Ja. Så Ja. jeg kunne forstå på hende, hun kunne godt komme i tanke om at flytte. Og hvad? Hun kunne komme i tanke om at flytte. Nå, væk der hvor hun bor. Ja, det var for mig, for hende, hun kan ikke holde. Ja, hun har da en lille stor lejlighed. Ja. Men det så er det, jeg tror da, at du kommer nogen til hen, det er nemmere at bo, eller det er ingenting at holde jo. Nej. Nej. Nu kan jeg jo ikke huske det. Jeg er jo kendt. Jeg er jo kendt. Jeg tror jo, det er noget langt på den måde. Det anser jo rent højst, det er kun et spørgsmål om tid, så har de kun den. Ja, ja. Men det skal man ikke, kan man ikke helt afvise. Nej, det kan man det, men ikke, når han er sådan på den. Ja, men det er jo værd nok på samme tæt, at man har den til et andet parti. Ja, han er jo startet noget på. Ja. Han ligger sgu 3 milliarder. Det er top til at være valgmøde for. Ja, i Trump. Ja. Ja. 3 milliarder for en mand, der. Ja, ja. Det er mange. Jamen, det kan vi jo ikke forstå. Nej. Men det er da lidt af, at det er kun næsten mere, end vi bruger på det. Så, Ja, ja. nej, det er noget. Det er altså noget, det har nok nu ser det her rolle, vi så i fjernsyn, det er fra Ja. det er fra Italien. Ja. Og det var, de var 160 mand, men det var ingen af de 160 mand, de var milliardærer. Nej. Men det så jeg nu heller ikke, fordi jamen, jeg så godt, det var noget om, snak om at få fjernsynet nedefra. Men jeg tøgte om mig selv, fordi det kom så dagen efter,